Hej, det er mig igen. Det her det er et shout-out til alle de fotografer og one-man-dokumentarister, der render rundt og skal sørge for alting selv. Deity har nemlig lanceret et trådløst mikrofonsystem, som gerne skulle gøre jeres hverdag nemmere, og måske også jeres lyd lidt bedre. Deity Theos Digital Wireless. Lad os se, hvad det kan. Sættet her, det består af 2 lommesendere, en dobbeltmodtager, og det kommer i en mægtig fin kasse med alle nødvendige accessories, som for eksempel output-kabler, ekstra antenner og oven i købet et USB-C-kabel til overførsel af materiale. For ja, senderne kan også optage 24-bit eller 32-bit floating point og op til 60 timer i 24-bit på det medfølgende microSD-kort. Så hvis man er lidt udfordret på rækkevidde eller indstråling, så sætter man bare senderen i record, og så skal man ikke tænke mere over det. Kittet passer ind i DT's økosystem, og ved hjælp af Sidus-appen har man fuld kontrol over de fleste settings i både sender og modtager. Og det er også her, man kan sætte tidskoden og synke til de øvrige TC-bokser, man har i sit setup. Super nemt og uden de store besværligheder. Når først man har sat sine grundindstillinger i sender og modtager, så foregår det meste derefter fra appen. For eksempel, når man skal finde ledige frekvenser, hvilket i dag jo godt kan være en udfordring. Men det er blevet meget simpelt i DT's nye system. Man beder blot modtageren om at scanne for frie frekvenser, og derefter kan man vælge dem, man ønsker, og de bliver automatisk sendt til senderen. Så selvom man har monteret senderen på talentet, så skal man ikke hen og pille og forstyrre. Det er ret smart. Så her har vi appen. 2 sendere og en modtager. Så går vi i modtageren. Herinde kan jeg vælge en frekvens. Har valgt 575,1. Siger OK. Bum. Så har jeg skiftet frekvens, og den er nu blevet sendt til min sender. I appen kan man også regulere mic level på senderen, starte recorderen og meget andet. Og jeg vil anbefale, at man får udforsket den så meget som muligt, før man tager på optagelser, for den rummer uendelig mange muligheder. Alt sammen for at gøre det hele lidt nemmere. Men hvordan lyder den, og hvad er rækkevidden? Ja, vi rykkede udenfor. Det er skide koldt, og jeg har sat senderen der, hvor man normalt ville sætte den, i bæltet, fordi det handler jo også om mere end bare line of sight, og 80% af signalet forsvinder jo gennem kroppen, så jeg er nødt til at vende mig om og dreje rundt nogle gange, mens jeg går derned af. Jeg har monteret den medfølgende mikrofon, og den lyder sikkert hæderligt. Det er nok et af de steder, man vil opgradere som det første at købe en DPA 6060 eller noget tilsvarende, som måske er lidt nemmere at skjule. Men jeg begynder at gå. Vi ses. Her når vi måske 20 meter mærket-agtigt et eller andet. Nu er jeg her og vender ryggen til. Så nu er der ikke længere line of sight til min sender. Men jeg fortsætter. 40 meter-agtigt et eller andet i den stil. Det er da en okay rækkevidde, hvis der stadigvæk er hul igennem. 50 meter mærket. Hvad siger jeg til det? Kan du stadigvæk høre mig? Det håber jeg. Ja, vi fortsætter med at gå. Og her er vi vel på 60 meter. Og jeg vender mig rundt. Ingen line of sight. Nå ja, det jeg skal sige, det er, at vi har selvfølgelig... Nu kan jeg forstå, at der er lidt udfald, så jeg går lidt dernede af. Okay. Jeg ser det 4 meter, nu. Okay, først det er ikke det er rigtig udfald, så jeg må sige. Jeg ser det. Jeg ser det. Og måske kan man høre, så er det. Kan man høre, jeg ser det. 60 meter. Der skal være speed til. Der er ingen, der sidder på ryggen. Jeg går tættere på kameraet, og det jeg ville sige før, det var, at vi har selvfølgelig lavet
scanning efter den allerbedste frekvens i det her område i modtageren og lagt den frekvens over i senderen. Så forholdene skulle gerne være optimale til den her range-test. Nu er der også en flyvemaskine. Dejligt. Så nu skulle der meget gerne være fuldstændig stabilt signal, og man kan jo sige 60-70 meter er vel okay. Jeg nærmer mig, kommer tættere på, og her er vi cirka ved 10 meter mærket, og alt skulle gerne være dejligt. Så det var vist den tur rundt i Rødovre. Rækkevidden er okay, og det lyder faktisk ganske godt. Det er jo et digitalt system, så når man kommer for langt væk, så skal man ikke forvente støj eller andet. Den cutter bare lyden, som optagelserne viste. Batterilevetiden er også i den gode ende, og man kan sagtens forvente at køre en normal arbejdsdag på et sæt batterier, som i øvrigt er standard AA, og de tager både genopladelige nikkel-metal, lithium eller standard alkaline. Modtageren, som kan monteres med en backplate og en sko på kameraet, kan desuden strømfødes direkte via USB-C-stikket. Så alt i alt et meget fornuftigt trådløst system, der sagtens skal konkurrere med lignende systemer i samme klasse, og det outperformer oven i købet på både features og brugervenlighed, og så kan man jo optage i senderen. Jeg håber, I har nydt det her lige så meget, som jeg har.